Kan du synge en lille sang? Han har lige gjort. En mere. Kan du andre sange? Morgensang. Vil du gerne ud og gå tur, er det det, du siger? Hvad? Var det at gå tur, du gerne ville? Ja, det var det der. Du vil gerne ud og gå tur? Ja. Ja, okay.